Hvad så der, YouTube? Det er DK Emil her. Jeg sagde, jeg ville til at lave noget WoW Let's Plays. Så... det var en høj lyd, der kom der. Så der I kunne høre lidt. Sådan der. Nå, vi skal have nogle stats, der kan jeg ikke give. Så vi går bare op på den her. Og ja, jeg ved det godt. Jeg har et lort, det giver. Men fuck det. Jeg skal bare have noget bedre. Ja. Hvad hedder det? Ja, jeg skal til at have det. Jeg skal bare farme noget gear op. Farme gear. Så... go. Og til dem, der ikke ved, den her map her, måske aldrig har set den før, den har BG, det er en level 90 BG. Hvor det er, at det gælder om at have de der orbs der så længe som muligt, sådan der, at du får point. Og vi kan se her, de har taget deres først, og vi vil blive angrebet nu, lige om lidt. Men vi får vist hjælp lige om lidt herhen. Purple orb has been returned. Take this. Take it. Victory rush. Rooted. No. No root. Kom her. Slå ham. Jeg skal have ham. That damage. That damage. Den tager jeg. Jeg skal nok tage den der. Vi skal vinde. Tag den. Det var godt. Vi tager den. Vi har den. Hvorfor er jeg så lille lige pludselig? Og han er sådan en goblin, der er så stor. Au! I have to escape. To manage my escape. Help me. Help me. No. Nej. Jeg døde. Igen? Ej, jeg har fået 2 kills. Bare ikke lavet en skid, det er bedst. Bare lad os ham der, han skal dø. Han er helt alene. Han skal dø. Der har vi en paladin, der er mod en, der hedder Aura. Stunnet, seriøst. Fuck, han flækker! Fuck, den flækkede, mand. Fuck, jeg blev flækket. Seriøst, jeg blev flækket, mand. Jeg elsker det ikke lækker. Wow. Kom nu, vi skal bare have den fucking væk fra dem. Det er godt, Paladin er jo død for helvede. Nå, det er bare fordi, der er hurtigt og sådan noget sådan der. Han er snart død, ham der. Der er død han. Sådan der, dreng. Tag den. Hurtigt. Få den fanget igen. Purple. Yeah, nej. Yes, det er godt. Hurtigt ind og få taget nogle af dem der. Det gør du ikke, det der. Ja, vi har dem alle 4. Yeah, vi skal vinde nu. Smadrer ham. Okay, vi skal ned og hjælpe ham der, fordi han dør lige om lidt. Det er nice lavet, det der. Fuck, det er nice lavet, der døde han også. Vi står bare herinde. Hvad så fuck, kan I bare... Nej! Nej! Never!
Han er syg i hovedet, ham der. Han er syg i hovedet. Prøv at se. Sæson 13. Ham der, han er en blot Death Knight. What the fuck? Okay. Han skal dø, ham. It's just the CC. Nej, vi blev stunnet. Der var ingen trinket til det. Hvor er de henne? Hvordan? Er det ham der? Nej, det er ikke ham der. Ham der. Nej, gå nu væk. Kom her. Kom her. Nej, jeg gider ikke dø. Jeg render væk. Nej, så det sagde jeg. Fuck nu af, mand. Nej, det sker bare ikke, det der. Nå, kommer jeg tilbage lige om lidt. Sådan der, det sidder bare lige, så. Killing God give no honor. Så, ja, jeg står her stadigvæk. Nej, det går fint nok. Lige meget. Dø. Haha. Nu skal jeg bare ikke DC en gang til. Nu skal jeg til at klippe dem. Jeg hurtigt tager den her. Gem dig. Kom her. Hjælp mig, drenge. Hjælp. Efter her. For meget damage. Hjælp. Hjælp mig. Hjælp. Nå, men der er ingen, der hjælper mig. Nej. Jeg behøver ikke hjælpe dem. Nej. Jeg skal bare have dem. Jeg tror, vi vinder. Jeg tror faktisk helt godt, vi gør. Vi fører i hvert fald stort. Så, yeah. Vi vinder sgu. Skal lige have noget at drikke. Det var dejligt. Så. Vi render bare alle sammen ind i midten. Hvis vi får den der grønne op nu. Ja, vi skal bare hen og have den. Det er lige meget. Vi smadrer dem bare. Vi smadrer dem faktisk totalt. Bare dræb dem. Jeg render bare hernede, så får jeg 100 points. Stunnet. Hun blev stunnet, den noob. Vi har bare altså 4. Hvor var den sidste? Han rendte derop. Hjælp ham. Nej. Vi skal hjælpe ham. Nu skal han dø. Jeg vil have min hævn. Jeg lader bare ham tage den. Det er nok bedst. Kæft, mand, de er høje. Han er godt nok stor. Han trænger står til mig. Ligesom slik røv. Kom her. Nej, jeg dør snart. Just give up health. Det her, det er GG, drenge. Det er GG. Vi når lige at få dræbt den her. GG. Tak for nu. Ses i næste episode.